sağ at lan. Evet, ben, ben, ben. Jävla pitdörren, men vi kör på. Jag tog honom. Icke dö. En dø! Hold gangen, for det er hovedlig krossen til hverandre. Oh my! I'm good, I'm good. Oi, oi! Du pikker meg. Wapachki! Pusha, han pusha. Hvor han pusha? Nei, faen, det er over. Det er et skav bak! Kødda du!